Så den her figur, den kan vi se, at den viser, at de to fødekæder, altså kaldet for græsningsfødekæde, og en fødekæde, som hedder nedbryderfødekæden. De to fødekæder illustrerer, hvordan energi og næringsstoffer bevæger sig gennem et økosystem. Først så starter vi så med græsningsfødekæden. Ved græsningsfødekæden, der kan vi se, at det starter altid med de levende planter og alger, altså primærproducenterne, også kaldet for autotrofe organismer, som er det første led i græsningsfødekæden, hvor planter og alger producerer deres egen energi med hjælp med fotosyntesen. Det næste led i græsningsfødekæden, det er planteæderne, de æder så, eller også, som også er konsumenterne, også kaldet for heterotrofe organismer, som er, hvor planteæderne de så æder planterne og algerne og får energi gennem den vej. Det sidste led i græsningsfødekæden, det er så rovdyrene eller parasitter, som også er konsumenter og også kaldet for heterotrofe organismer. Og de lever jo så af planteædere, og de æder jo så planteæderne. Og så kan vi se, at der går nogle pile ned til nedbrydningsfødekæden, fordi det hele det hænger jo sammen med at når græsningsfødekæden, det sidste led i den, det er rovdyrene, de så dør, så vil de jo komme ned i nedbrydningsfødekæden, hvor det starter med de døde organismer, eller producenterne, eksperimenterne, ender de som dødt organisk materiale i nedbryderfødekæden. Det næste led i nedbryderfødekæden, det er så at bakterierne og svampe, som er den primære nedbryder, som er at disse som nedbryder det døde organisk materiale. Næste led, det er at organismerne, der som æder bakterierne. Og det sidste led i nedbryderfødekæden, det er at rovdyrene og parasitterne, som spiser de organismer, som lever af bakterier og svampe. Så det her det er næste figur. Den her figur, den viser en energipyramide for en græsningsfødekæde, som illustrerer de forskellige trofiske niveauer og energitabet i en økosystem. Man kan altså den her energipyramide, den viser, at der er mest energi på de laveste niveauer, altså hos planterne, eller den første trofiske niveau. Og energien den bliver reduceret, og der sker en respirationstab, jo højere man kommer op i fødekæden på grund af respirationstabet. Så helt præcist, så kan man jo se ved første trofiske niveau, altså ved planterne, eller den primære producenter, at det er bunden på pyramiden, som der består af planter, som jo laver fotosyntese og producerer energi. Næste eller anden trofiske niveau, som er planteæderne, er disse organismer, som æder planterne, hvor derigennem de får energi. Hvor i den her figur, der kan vi se, at det er en larve, hvor der sker noget respirationstab. Fordi de blå pile, man kan se på figuren, det er jo der, hvor de respirationstaber det går, som er den energi, som varme går igennem respiration på hvert niveau. Altså jo højere vi går op på pyramiden, kan vi se, at desto mere energi, der bliver tabt på alle de niveauer. Og derved kan vi så gå videre til den tredje trofiske niveau, hvor vi kan se, at det er den første rovdyr, som spiser planteæderne. Og igen sker der noget respirationstab, og der sker mindre energi for hvert niveau. Og den sidste trofiske niveau, det er den fjerde, hvor vi kan se, at der er sket mest respirationstab. Der er ikke meget energi tilbage til dyret. Og her spiser det her rovdyr så den tredje trofiske rovdyr. Ja, den her figur, den viser et eksempel på trofiske niveauer i havet den her gang, og hvordan man kan se, at energien der bevæger sig fra planteplantation til rovdyr, mens noget af energien går tabt undervejs. Så hvis vi starter med den planteplankton, eller også primærproduktion,
kan vi se, at planteplankton er det første trofiske niveau, og som producerer 100% af den primære energi, som bliver tilgængelig gennem fotosyntese. Andet punkt i figuren kan vi så se, at planteæderne, de jo, som er jo dem, som spiser den her planteplankton ned i havet. Men ikke alt af den føde, som de spiser af planteplankton, bliver udnyttet, fordi at en del af den går tabt som udnyttet føde. Og den udnyttede føde bliver så optaget af, bliver så enten brugt til vækst, altså nettoproduktion, eller udskilt som eksperimenter. Og eksperimenterne føres jo tilbage til økosystemet, som ofte bliver nedbrudt af nedbrydere, som lever nede i vandets bund. Og den sidste del i figuren, det er rovdyrene. Rovdyrene, de er jo man kan se, at den øverste i fødekæden og får energien ved at spise planteæderne. Der sker dog også et respirationstab, fordi der jo kun er 5% tilbage, hvilket er den energi, som bruges til organismens stofskifte og går tabt som varme. Så man kan se, at der kun er omkring 15% af den energi, som det blev originalt optaget af planteæderne, bliver tilgængelig for rovdyrene gennem nettoproduktion. Så alt i alt kan vi se, at der er betydeligt en meget stor energitab mellem niveauerne i fødekæden i havet, både gennem udnyttet føde, respiration og eksperimenter, hvilket også betyder, at en lille del af den oprindelige energi fra planteplanktonet når hen til rovdyret, så kan vi se, at der er en meget stor forskel i energien.